You need to bring the beat back. Han vil have til at sutte på sin slikkepinde og blæse i sin fløjte. Nummer 12 går til teknokongen med de lumre tekster, DJ Alligator. Protect your ear. Han står hittet både i Randers og i Rusland, og vi spørger bare, hvorfor? The question remains to be answered. DJ Alligator var jo sådan lidt banebrydende med de der meget kraftige analogier med Suck on my lollipop. Suck on my lollipop, honey. Suck on my lollipop. Suck on my lollipop, honey. Når sådan en fyr kan synge direkte fra hjertet, det synes jeg er, det er smukt. Do you want to hear the most annoying sound in the world? Suck on the lollipop. Så ligger han selv og sutter på den i videoen. Det er så næstigt. The Whistle Song, der spillede jeg jo sådan set for alle pladeselskaber herhjemme, og alle sagde nej til det. Der er sgu lavet nogle hits, det kan det man der ikke. Hår og det der skæg, ej, jeg er slet ikke til det der musik. You must be out of your mind. Han findes faktisk endnu. Det er ham med verdens mest komplicerede skæg, er det? DJ Alligator i MC's Bishkin. Så vidt jeg ved, at han står i Rusland lige nu. Lige pludselig så banker han ind på hitlisten igen med en eller anden sindssyg. Nu har vi næsten fået sagt noget til ham. Jeg har sagt meget i hvert fald. Ja, det har du. Jeg har ikke sagt så meget, men det er fordi, jeg kan jo faktisk godt lide Ali. Jo tak. Vi fløjter af for nu og skynder os videre. Over now.